Vores produktion den starter sådan set med, at vi får råprodukt ind, og det vil sige, at i de fleste tilfælde her, så er det stålplader, vi får ind. Og dem bliver så taget ind til vores laserskæremaskiner, og vi har lidt klippen stadigvæk. Men teknologien der, det er jo mest laserskæring, vi kører i med vores første bearbejdning. Når de er færdige med det, så sender de så videre til vores kantbrugere og bruger- og valseområder. Mest af, vi laver i dag, svejsning, det er for at gå via robotter. Så har vi stadigvæk en lille smule af vores produktion, som vi kører ind til vores håndsvejseområde. Men det, vi gør derinde, det er, at vi laver noget punktsvejsning, og vi laver lidt tiksvejsning, og vi har lidt små svejseopgaver på nogle ovne stadigvæk. Og i det samme område, der har vi også sådan lige et slibeområde, hvor vi lægger den sidste finish ind, sådan det er klar før maleren. Det vi har nede i den sidste ende af fabrikken, det er så, at vi skal i gang med vores overfladebehandling. Og før vi kan putte maling på og få det til at binde og sidde rigtigt, at vi får en struktur, så slønrenser vi alle vores synlige dele på ovnen. Og det vil sige, at de bliver kørt igennem sådan en maskine, noget lignende som sandblæsning, men det er bare stålkugler, de bruger. Og det, der er inde i ovnen, det vasker vi, inden vi går hen og får det malet. Og alle de ting, vi kan montere, inden vi skal montere selve ovnen, det monterer vi ude i sådan et område, som vi kalder vores lågmontage. Så ender det helt ned i vores slutmontage, hvor det så bliver samlet og kommer ud på lager. Kun igennem at have produktion i Danmark, kan vi have den der helt afgørende finish, som er så vigtig for rejs. Produkterne skal have en rigtig, rigtig flot udstråling. Detaljerne skal være i orden. Man skal kunne se, at det er et kvalitetsprodukt. Det kan vi, når vi har det nærvær til produktionen, hvor vi hele tiden kan følge op på, at tingene er i orden. Vi eksporterer til rigtig, rigtig mange lande. Vi eksporterer til hele Skandinavien. Vi har England med. Vi eksporterer hele vejen ned igennem Europa, Midt-Europa, Sydeuropa. Så har vi lidt mere sjove lande, som Sydafrika, Japan, Australien, USA. I dag, hvis vi kigger sådan på de ovne, vi laver i øjeblikket, der er trenden sådan meget, at der skal være mere og mere og mere glas, så folk de kan se den her hjelm. Det er det hele det gode på. Og det stiller også rigtig store krav til, når vi udvikler her med at få den rigtige forbrændingsteknik. Fordi det, jo mere glas vi laver på ovnen, jo større udfordring er i. Men det er også det, der gør, at vi er lidt i front i øjeblikket, det er, at vi virkelig har lavet nogle produkter her, der siger spar to til det hele. Jamen, vi er ganske optimistiske omkring fremtiden. Vi kan se, at vi er i stand til at frembringe nogle spændende produkter, som falder i forbrugernes smag. Det er vores strategi også fremover. Lave nogle rigtig flotte produkter, som skiller sig ud fra det, der øvrigt er på markedet.